og så hen, og så op i rejstak. Og tilbage igen, ned under den samme dyne, i de samme folder, i de samme bukser, hele, uden at Uffe opdager noget som helst det også. Altså, det er bare fantastisk. Ved du, hvor stationen er? Opdager du ikke, at Søren han stod ud af sengen i morges? Ej, han er en lille sniger. Jeg skal virkelig sørge for at holde ham over på hans side af skillelinjen mellem sengene der.